Genterapi er en metode til at behandle, men også kurere patienter med en genetisk sygdom, ved at erstatte et gen, der ikke fungerer med et normalt fungerende gen. Genterapi har været brugt til at behandle børn med genetisk fødte sygdomme. Børn med svækket immunforsvar på grund af en mutation i et bestemt gen. De her børn bliver kaldt for bubble babies, fordi de er isoleret fra omverdenen. De lever i en steril plastikcelle, fordi de kan risikere at dø, hvis de f.eks. får en simpel forkølelse. På verdensplan er 20 børn blevet behandlet med genterapi, og som har fået kureret deres genetiske sygdomme. 5 af børnene har som bivirkning udviklet leukæmi. Denne sygdom eller bivirkning skyldes måden, som de raske gener transporterer det nye fungerende gen med en afledt virus. Ser man bort fra det problematiske ved at bruge noget fra det afledte virus, så er det primære problem med denne metode, at man ikke er i stand til at kontrollere, hvor i genomet det nye fungerende gen bliver sat ind. Det kan så gøre, at man netop har kureret en genetisk fejl, så man pludselig er blevet til kræftcelle. For at undgå farlige bivirkninger ved genterapien er det derfor ekstremt vigtigt, at man er i stand til at indsætte genet specifikt i genomet, så vi ved, hvor det havner. Det skal sidde et sted, hvor det ikke påvirker funktionen ved andre gener.